Jamen, jeg rapporterer live fra Japan. Hvis nogen skulle være i tvivl, er det Erik, formanden for her i Odense, der jo også driver Animega, hjemmesiden, som jeg igennem bringer den her video, ellers så andre også kan få glæde af den. Og jamen, jeg rapporterer som sagt så meget live som Japan, som man nu kan sige. Jeg sidder i hvert fald i Yokohama lige nu. Og i går var der jo en stor brand hos det populære animationsstudie Kyoto Animation. Man kan se billedet her, hvordan bygningen ser ud bagefter. Og det var klokken 10:30 i går morges, cirka klokken halv fire dansk tid, hvis jeg ikke regner helt forkert. Der udbrød der en alvorlig brand i bygning 1 hos Kyoto Animation, der blandt andet er kendt for A Silent Voice-filmen, Clannad, K-On!, Haruhi Suzumiya, Kobayashi's Dragon Maid, Violet Evergarden, Nichijou og mange, mange andre populære anime-serier gennem tiden. Det var lidt underligt at høre det, fordi det skete sådan cirka samtidig med, at jeg stod ved min kone og jeg steg på Britas steg på toget fra Kyoto og videre. I løbet af torsdag blev antallet af døde og sårede ændret drastisk løbende, hvilket har været en del forskellige rapporter og rygter i forskellige medier på nettet. Men her dagen efter er det sådan rimelig tydeligt, hvad der sker, hvor mange der er kommet til skade. Det skyldes, at japanerne de regner egentlig først folk som døde, når de rammer hospitalet og vurderer sig en læge der, så alvorligt såret er svært at bedømme, hvor hører de egentlig til. Så herfra, men her fredag ved vi så, at der er 33 døde. Her er de 20 kvinder, 12 mænd og en af i hvert fald sidst rapporteret stadig ukendt. Udover det er der en 536 sårede varierende. Det tal kan de ikke blive helt enige om, nok alt efter hvornår bedømmer man en som såret og let skadet. Det skyndte sig at være omkring 70 i bygningen, så mere eller mindre alle blev ramt. Her kan vi se, at en blev kørt væk på en bord fra bygningen. Der har været en del rygter om, at flere af de højst profilerede hos studiet, blandt andet instruktøren bag den meget rørende animefilm A Silent Voice, var død, men hun er indtil videre bekræftet i live. Der er i hvert fald en, der skal, der er i hvert fald en, der kender, studiet, der har kontaktet hende personligt, og hun har sagt, at hun altså er i live endnu, så det er rimelig tydeligt. Og hvem der præcis er gået bort, det ved vi ikke endnu, det er ikke offentliggjort. Sagen er stadigvæk under efterforskning af politiet, så de vil ikke offentliggøre alt for meget. Hvor ligger de egentlig hjemme? Kyoto Animation ligger sjovt nok, hvad navn, som navnet siger, i Kyoto. Ellers ligger de fleste større animationsstudier i Japan i nærheden af Tokyo, men Kyoto ligger selvfølgelig i Kyoto, i udkanten af byen, nær Yamashina-floden. Og vi kan se deres bygning 1, der er ramt af branden på billedet herunder, taget fra BBC. I forbindelse med den, du jeg nævnte, der stod fra, som folk måske har luret, stod der på, i starten, at det var en påsat brand. Og flere tilskuere hørte en eksplosion fra bygningens første sal, samtidig med, at dens udbrud blev iagttaget. Før den brød ud, blev en mand set gå ind i bygningen og hælde benzin flere steder, og efter sigende skulle han så have truet med en lighter. Han er selv alvorligt forbrændt, så han er heldigvis i forvaring. Men ifølge vidne skulle han have råbt, at studiet havde plagieret ham, og at de alle sammen skulle dø. Ud fra ID-kort på hans krop er der tale om en 41-årig mand fra Saitama, Shinji Aoba, og han er tidligere blevet dermed behandlet for mentale problemer og har haft problemer med politiet. Han skulle være en selverklæret forfatter af light novel-romaner, men uden job eller nogen kontrakt med noget forlag, så han har aldrig fået udgivet noget. Før branden blev han set købe mange liter benzin hos en lokal tankstation. Så mistanken er ret tydelig i hvert fald. Lederen af Kyoto Animation Studio, Hideaki Hatta, han udtaler, at de faktisk har modtaget dødstrusler i flere år, men siden de var kendte, så vidste de ikke rigtigt, om de skulle gøre mere ved det eller ej. Indtil videre var det jo bare ondskabsfulde e-mails. Det passer godt med rygterne om, at bombemanden, hvad bombemanden råbte, at de havde plagieret en af hans værker.
som jo så naturligvis ikke må være kendt, fordi det er jo ikke udgivet. Japans premierminister Shinzo Abe, der er nået så højt op i systemet, har udtalt, at det er en frygtelig tragedie, og han beder for de døde og håber, de så kommer så hurtigt. Det er da også et af de største tab af liv i Japan siden 2. verdenskrig. Selv det meget omtalte sarinangreb på Tokyos undergrund midt i 90'erne var der kun 12 døde. Så det er frygteligt, og ja, men det er det jo altid med, når brandsbesættelse. Det amerikanske distributionsselskab Center Filmworks, de har faktisk oprettet en GoFundMe til at indsamle penge til støtte til studiet. Og der er flere steder, der er flere firmaer og steder, der samler støtteerklæringer ind til dem også. Således har den skandinaviske filminstruktør Impact, dem der udgav, sørget for, at deres andre også kommer de danske biografer. De samler også støtte fra folk i Skandinavien og får dem oversat og sendt til studiet. Lederen af Impact var meget berørt af det, fordi han har faktisk besøgt dem og kender flere, der har arbejdet der. Jeg hjælper dem med at samle de udtalelser og få dem givet til Impact. Jeg har et link til det, hvor I kan skrive kommentar til dem herunder, så sørger jeg for dem givet videre. Jeg håber alt er vel i Odense, og lidt mere fredfyldt end det her. Vi ses, når jeg kommer tilbage fra Japan. I må have det rigtig godt. Hej.